Så. Skal jeg bare starte med det, jeg plejer at gøre? Jeg går meget op i, hvordan jeg ser ud. Ikke med, hvordan mit hår sidder noget. Jeg kan godt lide at udfordre min krop til det, den kan, og forme den, som jeg gerne vil se den. Jeg hedder Mikkel Heinrici. Jeg er 23 år. Hej. Jeg startede med at træne, fordi jeg har haft en kæreste igennem mine unge teenageår. Og vi voksede bare fra hinanden, stille og roligt, som man jo nogle gange gør. Så efterlod det mig sådan meget tom, og jeg manglede noget lige pludselig. Det er flydende kalk. Jeg sveder meget med hænderne, så det tørrer hurtigt ind, så man er klar. For ikke så lang tid siden, der gik jeg ned med en meget svær depression. Jeg havde en veninde, der tog fat i mig og sagde, at der er noget galt her, heldigvis. Og jeg lovede hende, at jeg uanset hvad jeg følte, hvordan min dag var og hvor øv den var, så ville jeg altid gå ned i træningslokalet. Jeg behøvede ikke at træne stort, jeg behøvede ikke at gøre noget, jeg skulle bare gå derned. Og det har også gjort, at jeg havde noget i min hverdag, som ligesom var belønnende. Når du sidder på din seng om morgenen og står op og kigger på dine strømper, og ikke kan finde ud af at tage dem på, fordi det er simpelthen for svært for dig. Du kan ingenting. Så det med, at du bare går ned og begynder at røre ved et eller andet, stille på en vægt, eller hvad du gør. Det var et eller andet, der ligesom holdt mig i gang der. Hvis ikke jeg havde hende og det til ligesom at holde mig i gang, så var jeg nok desværre knækket fuldstændig helt. Mit mål er helt klart at stille op, forhåbentlig i 2017, medmindre jeg får en skade selvfølgelig. Jeg er meget fascineret af det, der hedder mænds fysik. Så det regner jeg stærkt med at stille op i her i 2017.